Jeg har valgt at lave min OSE-opgave om at være forsvarsadvokat. For at blive advokat skal man starte med at tage en uddannelse til at blive jurist. Man starter med at tage sin gymnasiale uddannelse som normalt. Derefter går man hen og tager en 3-årig bachelor i jura på et universitet. Efter bachelor tager man den 2-årige kandidatuddannelse i jura som overbygning for sin bachelor. Når man har uddannet sig som jurist, skal man ud og have praktisk erfaring og tage sin uddannelse og prøver. For at blive advokat skal man have arbejdet som advokatfuldmægtig hos et advokatfirma i mindst 3 år. Så går man tilbage til den teoretiske uddannelse og skal gennem et obligatorisk forløb med 8 forskellige kurser. Når man har gjort det, tager man den skriftlige advokateksamen, som tester den viden, du har lært. Derefter tager man retssagsprøven, som er en praktisk prøve i at gennemføre en retssag i retten. Så skal man søge om beskikkelse hos Civilstyrelsen for formelt at blive advokat. Derefter kan man tage sit speciale. Nu vil jeg gerne vise mit interview med min forsvarsadvokat. Hvad vil det sige at være forsvarsadvokat? Jamen, det at være forsvarsadvokat, det betyder, at man repræsenterer personer, som er sigtet eller tiltalt for en forbrydelse. Og så skal man sikre, at de får en retfærdig rettergang. Hvordan ser en klassisk hverdag på arbejdet ud for dig? Altså, man kan sige, der er altid godt gang i den på sådan en arbejdsdag. Min dag, den starter typisk ud ved en 8-tiden, hvor der er morgenbriefing på kontoret, hvor vi sådan gennemgår, hvad der skal ske i løbet af en dag. Så ved 9-tiden, der starter retsmøder og afhøringer. Det kan for eksempel være, at man sidder med til grundlovsforhør eller vidneafhøringer osv. Og det går det meste af formiddagen faktisk med. Så når man er over frokosttid, så vil der være klientmøder og forberedelse, hvor man for eksempel har samtaler med de her klienter. Det kan også være, at man lægger strategier for de sager, der kommer, eller man laver nogle gennemgange af de sagsakter, man arbejder på osv. Det vil så det meste af eftermiddagen gå med. Og så slutter vi altid hos mig dagen af med, at vi lige sparer kollegaerne imellem. Så det er typisk sådan ved en 16-tiden, hvor vi mødes på kontoret igen, og så får sparring på, hvad der skal ske de kommende dage. Hvordan opretholdt du din motivation under den lange uddannelse? Hvis vi udelukkende kigger på universitetet og det at læse til jura, så de første par semestre, der fokuserer man meget på det grundlæggende, på det sådan, man kan sige basis. Og det kan godt nogle gange være lidt langhåret. Det er også spændende, men der er også nogle ting, hvor man tænker, jo længere man kommer ind i studiet, jo mere spændende bliver det. Der begynder man at tilvælge de fag, hvor man ligesom selv har interessen, og derved så kommer motivationen egentlig helt af sig selv. Har du nogensinde udfordringer med at forsvare nogen i retten, hvis du ved, at personen har begået forbrydelsen? Nej. Og det er faktisk et meget klart svar. Der er selvfølgelig moralske dilemmaer i et job som mit, men hvis jeg havde problemer med at forsvare folk i retten, uanset hvilken forbrydelse de er anklaget for at have begået, så vil jeg sidde i det forkerte job. Man kan sige, det kan godt være, at mit fokus ikke altid udelukkende er på den forbrydelse, der er begået, men mere på at sikre, at den person, der er foran mig, får den bedst mulige behandling i det her system. Og så er det så der, mit fokus er. Vil du råde andre til at vælge denne karrierevej, og er det noget, man så tænker over, før man gør det? Jeg vil helt klart råde andre folk til at gå den her vej, hvis det er noget, de er motiveret for og brænder for. Jeg synes, det er det fedeste job. Fuldstændig. Jeg vil ikke selv være gået nogen andre veje. Ja, det har både nogle ups and downsides, men det har alle typer jobs. Og jeg synes, det her det er det absolut fedeste. Man skal være klar på, at det kræver nogle kræfter og noget tid, og ligesom dykke ned i alt det her materiale, man skal igennem under studiet, det starter jo måske allerede i gymnasiet, og det skal man være klar på at lægge den arbejdsindsats, der skal til, hvis det er, at man vil gøre det godt. Ja, tusind tak for det. Det var så lidt.
Som hjælp til vores opgave har vi også været ude på de her 2 handelsgymnasier i Aalborg, hvor vi har kunnet blandt andet se, hvordan en normal hverdag kan se ud på HHX, og hvilke fag de har, og hvilke opgaver de kan få stillet. Herude har vi også fået mulighed for at interviewe nogle HHX-elever, og det har jeg brugt, så her kommer mit interview med min HHX-elev. Kan du præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Medina, og jeg er en HHX-elev. Hvorfor valgte du at gå på handelsgymnasiet? Jeg valgte ligesom handelsgymnasiet, fordi at jeg vil gerne have noget inden for jura at gøre. Fordi at jeg har en drøm om at være advokat, og så tænkte jeg ligesom, det var oplagt at vælge handelsgymnasiet. Det er ligesom at de ting, jeg skal lære for at blive advokat. Og jeg vil gerne have noget, der er sådan anderledes end folkeskolen. For eksempel, fordi vi har jo mange andre fag på handelsgymnasiet end den almene STX-uddannelse, så ja. Hvorfor vil du gerne studere jura? Fordi at det er ligesom, altså som jeg sagde lige før, det er fordi jeg gerne vil blive advokat. Og det er ligesom, jeg synes bare, det er spændende. Også de ting, vi lærer, jeg synes, det er meget spændende. Og ja, det er derfor, jeg godt kan lide at studere jura. Hvor tror du står karrieremæssigt om 10 år? Om 10 år tror jeg, at jeg stadig studerer jura. Så det er ligesom det, jeg tror. Hvordan beholder du din motivation til at komme i skole? Jeg beholder min motivation til at gå i skole ved at tænke på, hvad jeg vil i fremtiden. Så ligesom, fordi jeg vil gerne opnå den her drøm om at være advokat. Så det motiverer mig ligesom hver dag, at jeg ligesom har en drøm at opnå. Så jeg skal tage mig sammen i skolen for at faktisk blive det. Fordi man kan ikke bare sådan lade være med at tage sig sammen og så blive advokat. Ja. Tusind tak for det. Selvfølgelig. Nej, jeg har fundet ud af, at det at være forsvarsadvokat, det er ikke noget for mig, men jeg synes, det har været spændende at dykke ned i.